What up, alle mine dejlige freaks? Har I det godt? Det håber jeg skis med har. Velkommen til endnu en video her fra EventyrCraft. Og her har vi som altid de sidste 5 donator. I love you! I er lækre. Og som en ny lille ting herude i lobbyen, så skal vi se, om vi lige kan komme derhen. Hvor vi skal flyve. Det går lidt hurtigere. Så har vi også her top 3, eller jo, de 3 top støtter af EventyrCraft-netværket. Og det er altså dem, som skal man sige, har købt for mest på serveren. Så top, lige pt, det er Tobias HJ, The Pro Legend og Nikolaj. Er nummer 3. pladsen der. Så hvis man vil slå dem, så er det bare at købe en masse. Nå, lad os komme i gang med videoen. Og så er vi tilbage igen herinde. Og jeg har simpelthen glemt de sidste mange gange jeg bliver nødt til at have sådan en teleprompter snart eller noget den stil. Vi skal simpelthen lige starte ud med at sige, kan vi få 50 likes? Det går mega nice, så er I simpelthen så sindssygt derude. Mange af de andre gange, hvor jeg har sat mål, der har vi altid nået dem. Og det er faktisk sindssygt. Men når jeg ikke sætter nogen, så glemmer I mig. I glemmer den like-button. I tror ikke, den er der. Så like den. Det går mega nice. Derfor skal vi lige have dagens kommentar. Derovre! Sådan, ja. Derovre i hvert fald. Dagens kommentar. Tillykke til dig. Hvis man gerne vil have dagens kommentar, så er det jo bare subscribe til kanalen. Ring den der skide klokke. Kling! Så man er en af de første, der kommer med til at skrive en nice kommentar. Jo hurtigere og jo nicere kommentaren er, jo større chance er der for, at man bliver udvalgt som dagens kommentar. Men lad os komme via. Så er ned. Jeg tænker, vi kan lige prøve at se i vores donut her, for jeg så dem faktisk, vi har 32 golden apples. Det er jo mega nice, er det. Mange tak til hvem end, der har givet den, han har sagt. Så er det lidt forskellige ting. Fra, hvad fire Mr. Garup til gave. Fra Mr. Garup til Molotov. Og hvad skriver det, han har sagt? Okay, det må være gave først. Gave fra Mr. Garup til Molotov. Så hvis vi tager og smider det op et eller andet sted her, og det er simpelthen fordi Mr. Garup han købte Smoke Monster, derfor så har han adgang til Slash Hits. Og det tænker vi skal også lige kigge en lille smule på Smoke Monster her i den her video, men skal vi se, har vi lige et sted, vi lige kan smække det her op. 1, 2, 3. Vi kan lige prøve at smække det op her. Okay, det er måske et M det der, eller hvad? M-O-L-L-E. Beautiful! Det er smukt. Kan vi skete det lige der på min skærm her. Okay, jeg håber vi stadig optager. Okay, min skærm, det er meget mega mærkt. Hvad hedder det? Molly, nice nok. Tak for det, Mr. Garup. Og så har vi faktisk også fået en lille gave her fra Chris Gamer. Og der har vi fået en masse kylling. Lidt jerngear her. Jeg tror, det var noget gammelt. Der er Black Rock, det der. En freak trøje og noget svær og så videre. En masse pil, så mange tak til dig også. Nu skal jeg se, du er lige forkert sted lige hen. Du er ikke her, vi skulle hen. Nå. Ej, hvor fieren. Her er vi det. Godt, nu skal vi se her. Jeg var herinde, dumme papmolle. Her var der ham, der var på skolen. Apple, så smed lige en der. Sådan. Som I kan se, så har jeg så fået lidt mere styr på derinde. Vi har streamet faktisk et par gange herindefra. Jeg synes, jeg var med hyggeligt. Så det var dejligt nok. Yes. Skal vi se her. Jeg har også i den streaming, så har vi lige fået indrettet det herinde. I hvert fald påbegyndt på det. Det er ikke sådan helt færdigt nu. Men vi får også en charting sted her. Og der har vi så fået lavet, skal vi se her. De bøger her. En sharpness 2 og en efficiency 1 bog. Der har så havde lavet en unbreak, eller protection 3, tror jeg det var. Som jeg prøvede på noget af mit diamond gear. Ellers var der 2, jeg kan ikke huske det. Vi kan lige prøve at gå ind og kigge herinde, for det burde være i den kiste, der ligger her. Er det ikke Smoke Monster, ja? Protection 3 her fik vi, så kan man miste det gode navn, men så er det sådan noget rimelig nice gear. Så jeg tænker, vi skal have sådan et Smoke Monster her, vi går fuldstændig nice. Men vi skal lige hurtigt tjekke slash, eller kit, smoke,
monster. Man får altså det her. Det er rimelig sweet set. Vi får Protection 3 guld. Han har sagt kasket. Protection 1 bryst. Og Protection 2 bukser. Disse jern, det er du diamant. Og så Protection 1 Death Rider 2 Unbreaking 2 sko. Så har vi et sværd med Sharpness 2, en Efficiency 3, Pickaxe med Fortune 4 også, Unbreaking 2, en Silk Touch 1, Efficiency 3, Unbreaking 2, hvad kalder man sådan noget her? Økse, og så en Power 3, Flame 1, Unbreaking 3, Infinity 1, Boo, og så Lock of the Sea 5, Lure 5, og en pil, min hastbombe, en smukbombe, den skal vi prøve i den her episode. Vi har nogle bøger, XP Bottles, Splash Potion of Healing og Golden Apple. Jeg tænker faktisk lige, vi har kun 3 XP lige nu her, så vi kan lige prøve at tage det her. Åh, oh, det er så lige forkert sted, der står. Jeg tager lige det her XP. Fordi at det er sådan lige godt. En dejlig ting, man kan kalde det at have. Og så går vi lige... Øj, nu skal vi se, at vi går lige her ind. Hvor er det, det er? Det er lige her. Og så smider vi lige de der bøger i, fordi her er vi så herovre i venstre side, der har vi sådan nogle bøger, vi kan enchante, og så herover der har vi så F4 enchante. Vi skal lige have nogle flere XP, før vi kan enchante, så vi bliver nødt til lige at vente lidt endnu med det. Men jeg tænker, hvis vi lige tager en tur hen til minen, så kan vi lige vise den her smokebombe. Jeg tror faktisk lige, vi tager lige det her kit på. Bum, sådan der. Og så går vi lige her ind, så høster vi lige det her. Ja, den er sådan, okay, den er ikke helt lige så god som den økse, skal man sige, jeg har i forvejen. Men i forhold til vandmelonen, så er den så god, fordi den har det der silk touch på, som gør, at den, han har sagt, den breaker hele melonen og gemmer hele melonen, sådan at man får mere ud af det i forhold til at sælge. Så det er jo mega sweet, så der er den altså god til at høste. Så der, den skinner lidt i forhold til nogle af de andre ting, kan man sige. Og så det gode ved smukmonster, det er, at jo, hvis han har sagt med de bøger og XP, så videre, hvis du gemmer det, så kan du jo opgradere dit gear, og egentlig få noget rimeligt nice gear. Godt, vi tager lige noget af alt det her melon med. Jeg tør ikke lige tage det hele på én gang, så det er jo sådan noget, jeg bliver nakket, han har sagt. Det kunne jeg lige skulle tage og få prioriteret lidt her, hvordan ting lige er. Sådan der. Godt, lad os smutte op. Skal lige finde elevatoren, yes. Sådan der. Godt. Og så løber vi bare lige herinde. Der er heldigvis ikke så mange online. Vi er kun lige 5 online nu, og klokken den er også kun klokken 10:01. Så det er en early episode i dag, eller man kalder det. Men det passer lige ind i mit dagskema at optage nu her. Så det var lige det, jeg valgte at gøre. Jeg får gæster senere i aften. Man skal nå at lave mad til alle mulige ting også. Så yes. Det skal der også være plads til. Okay, hvorfor kan jeg ikke nu bare løbe? Okay, hvor er du henne, drivhus? Hvor er du? Så, men nej, man kan altså, det er smoke monster, der er kommet, som er rank, og det er... derudover, så man kan sige, Black Rock er faktisk også blevet opdateret, den har fået en metalshjelm nu. Der er faktisk sket en del forskellige ting, der er sagt også. Darmakittet er sådan set ikke blevet opdateret, men har fået nogle federe navn og sådan ting. Så det er sådan lige... Det er lige... Hvis, jeg synes altid sådan... Dem kommer lidt for hurtigt igennem at lave de kits, jeg fik ikke lavet nogle fede navne på og sådan noget. Så det har jeg sådan fået redeemet mig selv nu, fået det updatet og så videre, og det tænker jeg også, at vi på et tidspunkt kommer til at gøre med nogle af de kits, vi har. Som for eksempel Charlie og sådan noget. Der er nogle ting, der måske skal opdateres lidt, nogle ting, som måske skal være lidt bedre og sådan noget. Så det håber jeg, det kan folk altid godt lide. Godt, vi trykker lige her en masse gange, lige for han har sagt, jeg ved ikke, mange penge hver eneste gang. Så har vi freaking 250 millioner, og vi har stadig en del derovre nu, så vi er snart oppe på det, vi skal have, folkens. Vi krydser fingre, mand. Det kan være, måske, hvis vi er rigtig heldige, hvis jeg virkelig grinder, så kan det være til næste episode, at vi allerede der kan rank op. Det kunne være mega nice i hvert fald, fordi at, der er altså et hus oppe i bundebyen, I er tilbage igen, som virkelig venter på mig. Men vi skal også huske, det ville være dejligt nok sådan lige her en 50.000 i overskud, så man lige har råd til at købe nogle dage på cellen, man lige har råd til at købe adgang til nogle af de der byer osv. For det er jo sådan en rimelig expensive rank også, og bare være i det hele taget.
Så, men lad os lige se, nu har vi en mine herovre, så tænker jeg lige at prøve sådan en smokebombe der. En lille smokebomb. Og så skal vi se, hvor godt de fungerer, fordi de er faktisk en lille smule mindre OP end dem der i Black Rock, men der er så to i stedet for, som man kan sige. I og med der er to, så i sidste ende, så giver det bedre, men de har altså en mega nice effekt. Er I klar? 1, 2, 3. Sådan der. Boom. Og så har jeg altså alle tingene i inventory. Ligesom med alle de andre ting, eller alle de andre bomber, så er det en god idé sådan lige at grave lidt ned. Så nu graver vi lige sådan fire ned her, cirkus. Og så smider vi næste. Øj, så kan I se her. Og det kan I faktisk også se deroppe på toppen, gjorde det. Så vi skal faktisk lige grave en længere ned, tror jeg. Så får man altså, kan sige, alt det her lige mine på én gang. Ka-ching! Og det er sådan set nice nok. Nu skal vi se, om vi lige kan finde en vej ud herfra. Ellers så bliver det lidt rip, synes jeg. Skal vi se, ja, hvordan kommer jeg ud? Er det ikke den her vej, der hen mod stigen, eller hvad? Ellers så må vi bare lige grave op til overfladen, hvis ikke det er. Det kan vi nok også godt klare, kan man sige. Ja, det var det ikke helt. Men vi er oppe her. Super, det var faktisk totalt forkert. Godt, lad os lige prøve at få noget æde der. Og så løber vi lige herind. Der er faktisk også en charmertable herinde. Hvad level kan den egentlig køre? Den har selvfølgelig ikke noget i charm. Eller hvad? Nej. Okay, jamen det drager jeg bare. Sådan der, tak. Vi løber lige ovenpå i shoppen her. Og så prøver vi lige at se, hvad vi kan sælge her. Fordi vi har fik lige lidt marater. Så vi lige der i attack. Noget guld også. Jern. Så har vi lidt ore her. Bum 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 bum. Så har vi noget gravel. Det kan vi vist ikke selv, kan vi det? Nej, jo, det kan vi faktisk godt. Det er lige der. Bumsy. Og noget glowstone. Nej. Ved du hvad, det kylder vi bare ud så. Noget sand. Kan vi sælge det der. Og nether. Eller soul sand kan vi ikke sælge. Så har vi lige kullet til sidst. Så har vi lige der. Bum bum. Og sådan der. Så fik vi altså også lige lidt ekstra penge til. For det hedder det. Og så er det egentlig også helt i orden. Så beautiful. Ej, hvor er det lækkert. Vi er snart ved at være der, gutter. Vi er virkelig snart ved at være der. Så det er hype, han har sagt. Vi skal op i tilbage igen. Han har sagt, jeg ved ikke, hvor lang tid det er gået før tilbage igen det kom ud. Og jeg glæder mig så meget, at vi skal derop og lege. For der er en hel masse nye ting at lave. Og alle mulige ting, som vi også skal udforske. Et hjernedødt hjem, jeg får for at sige det pænt, han har sagt. Det bliver så sindssygt, gør det. Jeg kan slet ikke. Jeg skal lige tage noget kylling her, han har sagt. For at se, om vi lige kan klare det. Vi kan også lige tage alle pilene her. Vi lige begynder at få noget af det her sådan proppet ind i de rigtige kasser. Vi tager lige bare det til at starte med. Så skal vi lige her ind. Yes. Og så har vi lige en der til pile. Bum bum. Og kylling. Har jeg faktisk ikke rigtig noget sted til, fordi at jeg kan få alle de kyllinger vel. Men vi har faktisk noget her. Hvad er det der? En kitpack? What? Kan jeg vide, om det er en af de her kajk? Det har jeg ganske gemt nogle af dem, der vi har fået her. Så tænker jeg, så slutter vi lige episoden her af i dag, men vi tager en kitpack. Godt, lad os også se, hvad vi kan have, hvis vi kunne få noget molle. Epic, det kunne være nice. Jeg har mistet desværre et molle epic i set, tror jeg det var. Eller så er det nice. En del, jeg kan lige huske det. Rere med rip, men okay, det er også. Altså, Foxy, det er nice. Hate on det, han har sagt. Men jeg kan godt lige have molle nice, han har sagt. Så sådan det. Man kan ikke være heldig hver gang. Det er faktisk også en ny ting, jeg ikke lige har fået snakket om. Det tænker jeg lige, vi skulle snakke om. Fordi vi har fået vote party herinde på serveren. Og så de folk, der ikke ved, hvad vote party de er. En gang så kommer det sådan frem i, skal vi se, i beskeden, han har sagt. Nu skal vi se, at det er Foxy's pig, Foxy's pig. Okay. Hvis man skriver /vp her, så står der vote party 161 tilbage. Og en gang man skulle se, kan vi være heldige, der er en, der lige har votet her på et tidspunkt. Nej, det er der ikke. Men en gang så står der, at nu er der x
antal votes tilbage, før alle online på serveren får en kitpack. Og en kitpack, det er det, jeg lige åbnede der. Og der er så mulighed for at få forskellige kits. Det er de kits, som har, skal man sige, tidligere været muligt at købe, som var limited edition, så man altså ikke kan købe dem mere. Det vil sige, at den eneste måde, man kan få fat i de kit på, det er enten ved at få det fra nogen, der har kittet, eller man kan så være heldig at vinde dem igennem sådan en kitpack der. Det vil sige, men man kan altså ikke, skal man sige, du kan ikke få det som et kit mere, fordi det er ligesom udgået. Så bum, sådan er det. Men, hvad hedder det? Udover det, så er der to kits, som den eneste måde, man kan få de kits på, det er at få dem via vote keys. Og det ene, det er det, der hedder for Molle. Nice. Det er den her. Protection 2, Unbreaking 3, Thorns 1. Som er på hvad hedder det, gearet, han har sagt. Det er sådan helt set. Sammen med noget svær, og så skal jeg tænke Sharpness 3 svær og så videre. Looting 2. Og nogle nice pickaxes og så videre. Nogle Goldens, Apples. Jeg tror, der er 5 i Molle Nice og 10 i Molle Epic. Molle Epic, det er så Protection IV gear, som I kan se her. Thorns 2, også Unbreaking 4 og Respiration 3, og jeg tror også, der er noget vandhaløjser på han har sagt boosene. Så det er altså en vild key, man sådan lige kan få, hvis man er ind, når den vote pilot den rammer 0. Så en lille, skal man sige, opfordring til, at hvis du gerne du vil have sådan nogle keys, så vote på serveren, vote alt det du kan. Og så lige sådan hold øje med det, så når den sådan begynder at komme ned omkring de der 20 stykker, så forbliv online på serveren, fordi så går det tit rimelig hurtigt, fordi så begynder folk sådan, vote, I skal vote alle sammen, vote. Og så kommer der noget hype, og så jeg tror den ene gang, så var vi sådan 60 online, da han har sagt, vi var sådan meget, meget tæt på. Så tror jeg, så blev der aftensmadstid, og så var der kun sådan 40 online, da den rent faktisk nåede 0. Så det var lidt ærgerligt til de 20 mennesker, der var noget smuttet. Så, men yes, kan I have det fantastisk godt. Alle mine dejlige freaks, og indtil vi ses næste gang igen, så må I have det fantastisk godt. Bye bye. I did you wrong.